Det hele skal det vel nok blive okay. Velkommen alle sammen indenfor. Lige om lidt så har jeg krigsfotograf, en i mine øjne af verdens bedste fotografer, Jan Grav, med her på linjen. Så alle, der har den mindste interesse for at dokumentere, fortælle historier, tage billeder eller leve i en kreativ branche, bør se med lige om lidt. Prøv at høre, venner. Tak fordi I ser med. Vi er tilbage, altså. Vi er tilbage med en ny fredag, og jeg har glædet mig helt vildt. Vi har knoklet for det her lineup, som jeg synes er måske det bedste, vi overhovedet har haft for hele dagen. Tak til Soundbox, der sørger for, at vi kan spille Nina Simone, når vi starter, når vi slutter. Studiet kender I. Jeg har flyttet rundt på et par blomster, så der var lidt forfrisk. Undskyld, så der var lidt forfriskning. Ellers ligner det sig selv. Jeg ligner mig selv. I skal række hånden op, hvis I har spørgsmål. Det her er en unik chance for at snakke med nogle meget, meget dygtige folk og stille dem lige de spørgsmål, man måtte have. Og så vil jeg også opfordre til noget, fordi nu er det måske sidste dag, vi sender i dag. Og jeg kunne så godt tænke mig, at vi fik så mange af vores venner med som overhovedet muligt ind og tjekke noget af det her ud. Fordi jeg tror, det kan berige alle. Så lad os lave den aftale, at alle, der screenshotter et eller andet i løbet af i dag og smider op af nogle af de her samtaler, jeg reposter det hele og sender al kærlighed tilbage. Den anden vej, det vil betyde helt vildt meget for for spredt ordet en lille smule mere, end jeg selv kan. TV-studiet har ondt i tommelfingrene, og jeg sidder og tryk hver eneste dag og svarer på beskeder, jeg ved ikke hvad. Men prøv at høre, alt er meget mere sjovt, end det er hårdt. Nu skal vi bare have Jan igennem. Velkommen til alle sammen. Og igen, tak fordi, at I, sådan der. Tak fordi, at I har lyst til at følge med i det. Jeg ved så længe, I synes, det skal blive ved, så måske slutter vi i dag. Måske den opretter. Ja, det går selv nogle hjerter. Nu. Jan, kan du høre mig? Det var sgu da mærkeligt, at der ikke er noget billede på dig så. Hvad siger den på din skærm? Okay. Ved du hvad? Det skal vi sgu lige have fundet ud af her. Ved du hvad? Kan du prøve at gå ud af min stream og ind igen? Ved du hvad? To stik, som jeg også har sat forkert i her. Så god er vi til elektronik her i det lille studie efterhånden. Nu prøver vi lige igen. Hold kæft, mand. Tænk, at man ikke er blevet bedre til det her, efter at have gjort det så mange gange. Nu prøver vi igen. Jeg tilføjer Jan, og så ser vi, om det ikke skulle blive lidt bedre nu. Send nogle hjerter. Jeg ved ikke engang, om folk derude kan høre, at du er med, men lyden er med her ved mig. Hold kæft, hvor er det mærkeligt. Er du på telefon? Åh, oh, tak, mand. Jamen, hvad har du for en telefon? Ved du hvad, der er vildt. Vi prøvede det her med artisten Christoffer også. Han havde også en Huawei, der ikke ville åbne op. Ja. Nej, og jeg kan fortælle til jer, der lytter med, at Jan og jeg vil sidde og tale om, han har også en Huawei-telefon, ligesom Christoffer havde, hvor han heller ikke kunne, han kunne heller ikke starte op, hvor vi endte med at gå ind på Christoffers kæreste. Der var den sgu. Så er vi her. Så kender vi tricket nu. Så folk, der har Huawei, de skal bare vente lidt længere på at oprette forbindelsen. Så kommer den igennem. Men jeg tror ikke, folk kan høre noget derude. Jo, det tror jeg godt, de kan nu. Kan I ikke godt høre noget, så skriv lige ned i tråden. Så bliver det skrevet. Det er min fætter, ham stoler jeg på, så nu kan de godt høre noget. Nå, fantastisk. Jan, velkommen til. Prøv at høre, til dem, der lige er kommet fra din profil og er lidt forvirret over, hvad der foregår. Jeg hedder Jonas og laver film og sidder og laver sådan nogle live masterclasses i det at bruge tiden derhjemme lidt kreativt og konstruktivt, mens vi alligevel er i isolation. Og jeg har fornøjelsen af at have Jan Grav med nu til at tale lidt med mig den næste halve time omkring alt det, du går og laver og alt det, du har gået og lavet, Jan. Så tak, fordi du havde lyst til at være med. Jamen, det var da så lidt. Altså, jeg synes jo, det er et ukristeligt tidspunkt, men jeg holder jo mange foredrag på gymnasier
Og jeg har meget, meget ondt af de her elever, fordi at de skal møde ind så fucking tidligt. Ja. Det her det er langt. Er det ikke sådan, din hverdag normalt ser ud? Ej, altså hvis jeg står op klokken 11, så er det tidligt. Altså hvordan? Så i dag er faktisk en dag, hvor du har været tidligt oppe. Er det fordi, du arbejder om aftenen? Ja, men jeg arbejder jo, altså lige nu laver jeg jo det meste hjemmefra, ikke? Jeg har en masse reportager, jeg laver færdig. Men ellers så lever jeg jo efter de her retningslinjer. Ja. Havde du, Jan, inden vi går i gang, havde du alt muligt i din kalender, som er blevet aflyst af ture ud i verden og sådan noget nu? Ja, jeg havde en del reportager, som blev aflyst. Eller i hvert fald er udskudt, ikke? Jeg skulle have været til Ukraine, jeg skulle have været til Madagaskar og Yemen og Irak og Afghanistan. Og det ligger så, det er så skubbet, ikke? Men samtidig så har jeg jo haft en masse foredrag, som lige nu er sat på hold. Ja. Men det er jo realiteterne, og hvis jeg skal være helt ærlig, så gør det mig ikke noget, fordi jeg havde skide travlt op til. Så det her med at lige kunne trække vejret, det har ikke gjort mig dårligt, lad mig sige det sådan. Nej. I virkeligheden kunne jeg forestille mig, at sådan en situation som den her ikke skræmmer dig sådan synderligt efter, hvad du har været rundt at se. Ja, det gør det overhovedet ikke. Altså, det er jo heller ikke nogen hemmelighed, at jeg for en 3-4 uger siden røg ud i en veritabel shitstorm af Facebook-folket. Ikke så meget Instagram-folket, men Facebook-folket var meget, meget hissig på mig, fordi at inden regeringen kom med deres coronatiltag og Sundhedsstyrelsen, så sad jeg på en vinbar i København og skrev Life is good in Copenhagen. Ja. Og det faldt jo i tusindvis af mennesker for brystet, hvilket betød, at jeg fik både dødstrusler og blev kaldt for landsforræder og alt muligt. Og det tager jeg egentlig meget stille og roligt. Men jeg tror jo meget på at bevare en normalitet i det her. Og så hører det selvfølgelig med til historien, at jeg måske ikke har det så svært, eller tager det her lige så alvorligt som så mange andre, fordi at jeg har jo stået i tuberkulose og i Ebola og i malaria-pandemier rundt omkring, og stået med små børn, der døde mellem hænderne på mig. Ja. Så jeg havde lidt en holdning på det tidspunkt, som var, den var meget kynisk, men var sådan lidt, så kan I kraftedeme prøve det selv. Ja. Jamen, og det er jo spændende, fordi det er jo det tør man jo ikke at sige i en tid som den her, men lige præcis som dig, det er interessant, at du også har den tanke nogle gange, ikke? Igennem dit arbejde i hvert fald. Jo, altså det er, for mig handler det nok meget om, at når ting sker ude i verden, når små børn ligger, der dør, det er jo med til historien, der dør 8.000 børn af hungersnød eller sult hver dag. Hver eneste dag. Ja. Og det er noget, der påvirker mig meget. Både personligt og også i forhold til mit arbejde. Og jeg har et meget humanistisk hjerte, som ligger ude i verden. Og derfor så ligger et meget, meget stor del af mit fokus, det ligger altså der. Ja. Og når man tænker på det, og den dækning, der har været af de her ting internationalt og også i Danmark, så har vi nærmest ikke andet end skuldertræk til års over for det. Og det pisser mig helt vildt af. Det forstår jeg fandme da godt. Ja, altså så derfor så røg jeg ud i den her shitstorm, ikke? Og, ja. Og sådan en shitstorm, det siger mig ikke en skid, det er jeg ligeglad med. Folk må skrive, hvad de vil. Altså jeg tror i virkeligheden, nogle af dem, der kom med dødstrusler, der skrev jeg bare min adresse og sagde, I møder bare op. Og jeg er jo vant til at blive truet på livet, når jeg arbejder ude i krigszoner, og også mennesker, som er noget mere kompetente til at føre skrevet ud i livet, en eller anden kornfed internettroll på Facebook, ikke? Ja. Er det i virkeligheden så, altså er det i virkeligheden noget, du så kan mærke i forøget grad nu, det der med, hvor stor forskel der så er på at være hjemme i Danmark, og så det der med at være ude i verden? Jeg ved godt, det er et helt banalt spørgsmål, men jeg tænker, nu må det stå endnu tydeligere for dig. Jo, det gør det også. Altså det der i hvert fald står meget tydeligt for mig, det er, at selvfølgelig er der en forskel i det her, fordi det rammer os. Og jeg kan godt forstå, at folk er bekymrede for deres pårørende, eller måske deres mormor eller farmor, eller hvad ved jeg. Altså folk, der er oppe i alderen, det forstår jeg godt. Og jeg kan også godt forstå, at der sidder jo tusindvis af mennesker nu, som mister deres arbejde og deres sikkerhed i livet. Og dem har jeg selvfølgelig enormt ondt af. Men grunden til, at jeg måske har haft en lidt mere kynisk tilgang til det, har jo handlet om,
at jeg jo i virkeligheden så nogle andre ting hele tiden. Altså, jeg har jo mit eget radioprogram. Forleden dag, der snakkede jeg med Jørgen Stjerneklar nede fra Sydafrika. Og i næste uge, der snakker jeg med Puk Elgård live fra Egypten, ikke? Hvor vi sidder og snakker om Mellemøsten og de steder, som er værre stillet, end vi er. Altså, der findes fire lungemaskiner i Sydafrika, ikke? Jo, det er helt fire. Vildt, det er godt, det der. Altså, og, ja. Og vi har 1000 herhjemme, ikke? Ja. Så på den måde bliver det meget påvirket af det, ikke? Men altså, så blev jeg jo så ramt af jordens største boomerang lige i røven, fordi så blev jeg jo syg med corona selv. Du har været syg med corona. Den her jeg har jeg fuldstændig misfødt. Jeg har været syg. Jeg har ligget i forrige uge. Nej, hvad fanden er det? Snart 3 uger siden, ikke? Ja. Og for mig, der var det som en blanding. Jeg har malaria, altså, og det er jo en kronisk sygdom. Når du har det, så slipper du ikke af, men så kommer den i udbrud ind imellem, ikke? Ja. Så for mig, der svarede det til at have malaria og lungebetændelse og svære tømmermænd på en gang. Hold da kæft. Hvordan føles malaria isoleret set, når det bluser op igen? Der bliver du rigtig syg. Altså, ja. Der bliver du rigtig, rigtig syg, ikke? Og jeg får det som sagt ind imellem i udbrud. Typisk når jeg er svag, når mit immunforsvar er svagt, så kan det komme, ikke? Ja. Og det tog mig 5 dage, og det følte, altså jeg havde åndenød, når jeg gik op, og når jeg lå ned, så havde jeg, eller jeg havde åndenød, når jeg lå ned, og jeg havde sådan trykken for brystet, når jeg gik rundt, ikke? Ja. Og det tog mig 5 dage, og så var det overstået, og så har jeg så været i den her obligatoriske karantæne efterfølgende, ikke? Jo. Jamen i øvrigt, Jan, det får mig også til at tænke på, sådan, du er jo vant til at rejse steder hen, hvor Udenrigsministeriet formoder jeg at sige, at det er en dum idé generelt at tage derhen lige nu. Så ja, det her med, at vi lige nu har et udrejseforbud, som egentlig sådan fraholder dig fra at kunne rejse ud i verden, det må vel også røre lidt ved nogle af dine værdier i forhold til nogle af de historier, som du er ude at søge, foregår derude nu, de kører jo videre, ikke? Og på en eller anden måde er det jo også... Får du nogle gange sådan en lyst til bare at hoppe i din bil, og så bare køre afsted, altså over grænsen og dokumentere det, som er vigtigt for dig, eller hvad? Hvad tænker du? Jamen, jeg tror i virkeligheden, at vi er et lidt andet sted, fordi jeg er i gang med at planlægge rejser. Ikke? Noget af det første, jeg tror, jeg kommer til at dække, det bliver nok Moria-flygtningelejren på Lesbos, som er tilgængelig. Altså, jeg håber meget på, at jeg kan få en eller anden form for... coronapas, som i virkeligheden, når jeg lander, så kan jeg vise, at jeg har haft sygdommen og har opnået en eller anden form for immunitet, og derfor ikke skal i karantæne, ligegyldigt hvor jeg rejser hen. Ikke? Jo. Men Lesbos er jo blevet ramt af de første tilfælde af corona, og når det rammer i Moria-flygtningelejren, hvor der sidder lige nu lidt over 20.000 flygtninge, i en lejr, der er bygget til 3.000, ja. Så bliver det helt, helt andre dødstal, vi snakker. Ja. Så bliver det noget, der bliver en skamplet i vores generation. Fordi ja. så kan der ret væk dø mellem 5.000 og 10.000, fordi folk er så svækket i forvejen og har så mange andre sygdomme. Ja. Og vi har jo ikke fra europæisk side valgt at støtte Grækenland med de her flygtningelejre. Så derfor så er det en vigtig historie for mig at fortælle. Igen for at få noget mere perspektiv på det. Og det handler jo ikke om, at jeg ikke er som sagt, ikke er bekymret for folk herhjemme, eller i virkeligheden har ondt af alle dem, som igen mister deres arbejde og deres ståsted i livet. Det har jeg. Men det andet er bare værre. Ja. Hvor, og det er beundringsværdigt, det der, Jan. Og jeg vil også opfordre alle, der lytter med, til at stille alle de spørgsmål, I måtte have hernede i kommentartråden. Det er altså en unik mulighed for os for at tage nogle af de ting op, som I synes er interessant. Ellers så... stiller jeg jo de spørgsmål, jeg synes er spændende, men deltag endelig. Og Jan, jeg kunne faktisk godt tænke mig at høre lidt, fordi for at forstå den situation, du sidder i dag, kunne jeg godt tænke mig at høre om, kan du huske den gang, at du som ung menneske for første gang fandt ud af, det her med at tage billeder og gå ud og fortælle nogle historier, det kunne jeg sgu godt finde på at bruge en stor del af hele mit liv på. Kan du prøve at tage os lidt med tilbage? Ja, det kan jeg godt. Altså, jeg har altid været, helt fra jeg var 10-12 år gammel, har jeg været fascineret af fotografiet som medie, altså det her med at fastfryse et fragment af en tid eller en virkelighed, ja. Som man så havde for eftertid. Og da jeg var 14, der læste jeg en doktorafhandling om fotografen Eugene Smith, som var den på det hedengangne Life Magazine i USA. Ja. En fantastisk dokumentarist og historiefortæller. Han lavede en reportage fra under Francos styre i Spanien fra en lille landsby, hvor man fulgte livet på godt og ondt.
lavet Minamata-katastrofen, men med et ekstremt indblik i de her historier. Ja. Og jeg var blevet så fascineret af hans fortælleevne, jeg blev rørt af det. Og derfra så jeg mig aldrig tilbage, det var som 14-årig. Ja. Og som 17-årig, der var jeg meget fascineret af byer, der var delte af enten konflikt, eller politik, eller religion. Jeg boede i Berlin i en periode under Berlinmuren, og som 17-årig rejste jeg til Nordirland, til Belfast, som jo var delt af protestanter og katolikker. Og der går sådan en motorvej ned igennem den centrale del af byen. På den ene side bor der protestanter, og på den anden side bor der katolikker. Ja. Og der havde jeg en reportage, en stor reportage om hverdagslivet på begge sider. Og mens jeg var der, så er der så tre terrorister fra IRA, der bliver slået ihjel, fordi de prøver at køre en bilbombe ind på en britisk base i Gibraltar i Spanien. Og de bliver begravet, mens jeg er der. Og jeg er med til begravelsen. Jeg er ung, jeg har stor ørering og hestehale. Og alle de andre pressefolk havde ikke adgang til kirkegården, men fordi jeg så ud, som jeg gjorde, så fik jeg adgang. Og mens begravelsesoptoget er i gang, IRA har sådan en kæmpe stor fællesgrav, hvor alle dem, som er døde i kampen imod England, de er blevet begravet. Og til hver sådan en af de her ceremonier, så kommer der tre IRA-soldater og skyder hen over graven. Du ved, ligesom man, som man ser til, altså som også skal gøre til militærbegravelser, ikke? Ja. Og mens det sker, så bliver vi angrebet af terrorister fra UDA, Ulster Defense Association, som er en protestantisk pendant til IRA. Og de begynder bare at skyde ind i mængden og kaste håndgranater og slå folk ihjel. Og jeg står midt i det hele og fotograferer det. Og de her billeder går verden rundt. Og faktisk på et tidspunkt, der ligger alle på kirkegården ned. Og det gør jeg også. Og så tænker jeg, at det er forkert at ligge ned. Så jeg rejser mig op og står og kigger på den her mand, der står og skyder. Og vi har øjenkontakt. Da han er færdig, og han ikke har flere kugler i sin maskinpistol, så løber han væk. Og så begynder folk at løbe efter ham, og det gør jeg også. Og så jeg står og kigger på, at han bliver lynchet. Og alle de her billeder går verden rundt. Og det var i 87. I 88 kommer invasionen af Panama, og i 89 kommer revolutionen i Rumænien. Så kommer krigene på Balkan, så kommer Golfkrigen, så kommer Tjetjenien, så kommer folkemordet i Rwanda. Og lige pludselig så er jeg jo blevet 51 og har dækket alt, hvad der har været i væbnede konflikter siden 1987. Kan du prøve at tage os lidt med ind, så i, da du står her og dækker den første begivenhed, som så i 87 galopperer afsted i medierne. Hvilke nogle drømme fik du der, og hvilke nogle bekymringer gik du også bare på i forhold til det her med at blive fotojournalist og gå ud og rapportere de her brandzoner i verden? Jeg tror, der sker mange ting. Altså, jeg kan mærke, at jeg var ikke reflekteret nok i mit arbejde som ung. Altså nu holder jeg jo mange foredrag, for eksempel på gymnasier i Danmark, ja. Og jeg er i næsegrus beundring over, hvor engageret unge mennesker reelt er i, hvad der sker ude i verden. Og det giver mig faktisk et stort håb og en stor tro på fremtiden. Ja. Altså min generation er fucked. Vi er væk. Vi er nogle selviscenesættende, liberale sataner, som kun tænker på penge. Men unge mennesker i dag er meget mere engageret ude i verden. Og det synes jeg er helt fantastisk. Jeg oplever ekstremt mange reflekterede spørgsmål. Ja. Også meget mere, end hvad jeg selv var i den alder. Ja. Og det betød også, at meget af mit arbejde dengang, jeg synes ikke, det havde den karakter og den dybde, det fortjente. Du skal tænke på folk, som er i den sværeste situation i deres liv, alligevel lukker mig ind i livet, ja. Når det gør allerede. Og med det, der følger også et ansvar. Og jeg synes ikke jeg var reflekteret nok. Så det har taget mig mange år at nå frem til det fotografi, jeg repræsenterer i dag. Altså det her meget indsigtsfulde, humanistiske, omsorgsfulde, men også fotografi, som altså man kan jo godt fotografere folk i nød, eller folk, der har det svært med respekt og værdighed. Ja. Og det betyder meget for mig, at de ikke bliver udstillet, men de i virkeligheden føler, at de bliver fortolket så ægte som overhovedet muligt. Ja. Og det er noget af det, som jeg kæmper med i dag. Altså det her med, at hvis ikke jeg selv bliver bevæget og selv bliver rørt af de billeder, jeg tager, så er der ikke en kinamands chance for, at folk herhjemme skulle blive det. Så det betyder meget for mig. For de fotografer, Jan, som er store beundrere af dit arbejde, inklusive mig selv, kan du ikke prøve at tage os med? Jeg ved godt, det kan blive enormt nørdet, men jeg ved, der sidder mange derude, der også gerne vil høre om det.
med ned i et øjeblik, bare lige i din, i din kamerataske, fordi du må på et tidspunkt have stået derude og tænkt, det her skal være mit setup for, at jeg hele tiden kan være parat til at kunne skyde, og det må ikke blive en hindring for mig, at det her kamera, det pludselig ikke kan være, jeg gerne vil have det til. Hvad har du tænkt om det? Ja, men altså, det er jo det er også rigigt. Det får jeg mange spørgsmål om. Jeg er lige i gang med at rydde op i en masse kameraudstyr her, men jeg har jo jeg har jo så mange kameraer, så du tror, det er løgn. Og jeg fotograferer jo ikke kun digitalt, jeg fotograferer også stadigvæk på film. Ja. Jeg er et svin med mit kamera. Altså, jeg ødelægger dem i et væk. Og derfor er jeg heldigvis også sponsoreret af nogle store kamerafirmaer, som hver gang de får mine kameraer ind til reparation, ikke, så er de helt ødelagt. Men for mig er det et værktøj. Det er ligesom en hammer er for en tømmer. Altså, den skal bare virke. Ja. Så der er ikke noget kønt i dem. Altså, nu kan jeg bare lige tage nogle få af dem. Ikke? De er altså fyldt med gaffatape og helt smadret alle sammen. Ikke? Det var en. Så er der en Hasselblad, som skyder panorama. Ja. Så er der en til af de der smadrede Fuji'er. Ja. Så er der en anden Fuji her, som skyder i storformat. Det her, det er bare det, jeg rejser med fast. Klart. Så er der en Leica her, sådan en lille sag til en 100.000 bas, som er digital, men den har ikke nogen skærm. Den er også flot, den der. Ja, men du kan ikke se, hvad du laver. Det er fuldstændig som at skyde på et gammeldags filmkamera. Så er der en Sony her, som jeg også skyder lidt med. Ja. Og hvad fanden var det? Det var 6. Og så kommer der en til her, som er en endnu dyrere Leica, en Safari Leica, med et objektiv, der koster en 60-70.000. Og det er ligesom de syv, der ligger i min kamerataske fast. Og så dertil, så kommer der store formatkameraer og store panoramakameraer. Så der er mange kameraer i spil. Hvordan har du balanceret, Jan, det her med, når man taler om fotografi, det her med sådan, hvad er det gode billede kontra, hvad er der inden for, du ved, rammerne i det her billede? Har du nogensinde sådan, du må have lavet nogle dogmer for dig selv, der har heddet noget i retning af, at jamen, det kan sgu godt være, at det kan blive et flottere billede, hvis jeg gør sådan her, men det siger mig mere, når jeg gør sådan her. I virkeligheden har du vel altid det benspænd, at uanset hvor godt du godt kunne tænke dig, at lyset lige stod og solnedgang ned i baggrunden, hvis den, du fotograferer, står lige der nu, så er det sgu lige meget, om det bliver lidt grynet, eller om hvidbalancen lige står, som den skal, så længe at historien er der. Ja, hvordan har du arbejdet med det? Jo, men for mig der er det jo, altså den sidste bastion, der er i fotografiet, det er jo troværdighed. Ja. Jeg opstiller ikke mine billeder, jeg manipulerer ikke mine billeder, fordi hvis du gør det, så forsvinder den troværdighed, som jo ligger imellem mig og dem, der kigger på billederne. De skal kunne stole på de billeder, de ser. Og det vil sige, at hvis lyset er dårligt, så er det dårligt. Men for mig, der handler det meget om ikke at søge det sensationelle i fotografiet, men søge dybden. Altså det vil sige, billeder, som er åbne for refleksioner eller for fortolkninger. Ja. Billeder, som handler om drømme. Billeder, altså jeg prøver jo selv, når jeg dækker de mest voldsomme katastrofer og konflikter, så prøver jeg altid for eksempel at vise kærlighed. Fordi kærlighed findes alle steder. Jeg kan huske, da vi dækkede jordskælvet på Haiti i 2010, der dør der 250.000 mennesker på 51 sekunder, varet jordskælvet. Og alt var kaos. Og en dag, hvor at folk kæmper for at overleve, der er ikke noget vand, der er ikke noget mad, så folk kommer op og slås i gaderne. Og en dag, hvor jeg går og ser det her, så pludselig, så kommer der et ungt par gående forbi. Han holder hende i hånden, og hun har taget høje hæle på. De havde så meget værdighed, og der var så meget kærlighed og omsorg i det der. Og sådan et billede bliver enormt vigtigt for også at fortælle den lidt mere komplekse historie. Altså det her med, at folk stadigvæk er forelskede eller bliver forelskede selv i katastrofer. Jeg prøvede det også en dag i Mosul under befrielsen af Mosul for Islamisk Stat. Det var en dag, hvor jeg var i skudsikker vest og i hjelm, og vi var under angreb for Islamisk Stat. Der røg mortergranater ned hele tiden, og man bevæger sig sådan, du ved, langsomt frem igennem gaderne. Og mens jeg render rundt der og ligner en Michelin-mand i alt mit udstyr, så kommer der et fucking bryllup kørende forbi. Altså, hvor han er i smoking, og hun er i lang hvid kjole.
Ja. Og det vil sige, midt i den her konflikt, så er der en mand, der har siddet og kigget på den her kvinde, sådan sagt, hende skal jeg da have, Torgild. Det skal du da have. Og så kan det godt være, at der er krig, men jeg vil giftes med hende. Og så bliver de gift midt under en krig. Og det er jo et smukt, smukt billede på, hvad mennesket er i stand til, også rent overlevelsesmæssigt. Ja, ja, absolut. Vi har fået en hel masse spørgsmål, Jan, og tak fordi du deler så meget ud af det her. Er du frisk på, at vi prøver at tage nogle af dem? De kommer nok sådan lidt i øst og vest. Ja, ja, ja. Bare skyld. Fedt. Og så vil jeg sige til alle jer, der ser med derud, send endelig flere spørgsmål. Og til jer, der ikke helt ved, hvad det her koncept er, men bare ser med og synes, det er inspirerende. Jeg kører de her live-lektioner hele dagen i dag, og også forhåbentlig en uge mere. Så gå ind og følg med og se, hvem der ellers er på programmet. Jan, der bliver spurgt til, hvordan du dealer. Vi var lidt inde på det før, ikke? I virkeligheden, så har jeg nok mere lyst til at vælge. Jeg har sådan en række spørgsmål, vi kan vælge lidt mellem. Der er en her, der spørger. Hvad er det, der gør, at du får lov til at komme så tæt på folk? Det tror jeg også, det er du nok blevet spurgt om mange gange før. Men kan du prøve at tage os med i det der første møde, måske derude, hvor man kigger et menneske i øjnene og står med sin kamera hernede sænket, og så skal lave den der? Ja, altså for mig, der tror jeg, det handler meget om at være nærværende. Altså jeg prøver, præcis som vi også gør nu, jeg prøver at være så ærlig, som jeg overhovedet kan. Jeg har ikke et filter, altså jeg har ikke en facade, jeg skal leve op til. Så når jeg er de her steder, så prøver jeg at møde folk i øjenhøjde. Og jeg prøver at lade folk bevare så meget værdighed og selvrespekt som overhovedet muligt. Og det tror jeg gør en stor forskel. Altså det her med at være oprigtigt interesseret i, hvem er de her mennesker? Hvad går de igennem? Altså, så for mig er der ikke et filter imellem. Jeg prøver at være til stede så meget som overhovedet muligt. Og det tror jeg faktisk, folk kan mærke. Jeg tror, at det er med til, at folk giver mig lov. Jeg bor jo også tit hos folk derude. Eller hvis jeg, altså, og det er jo mange, altså mange af de her oplevelser er jo vanvittige. Psykisk hårde, også for mig. Det kan være en mor, der har mistet sit barn. Men ærligheden i mødet, det første møde, er det, der oftest gør, at jeg får lov til at komme så tæt på. At de kan mærke, at jeg er der af en oprigtig grund, og fordi jeg er oprigtig interesseret. Og jeg kan sgu også begynde at græde. Altså, jeg græder tit til de der begravelser, og bliver enormt bevæget af hvad det er, jeg oplever, folk går igennem. Og det tror jeg er med til, at folk kan mærke, at jeg er der på et legitimt grundlag. Det tror jeg er den helt store forskel. Der er nogle fotografer, jeg kan mærke. Altså, jeg har jo nogle helte inden for mit arbejde. Ja. Eugene Smith, som jo desværre er død for mange år siden, men var en stor helt for mig. Sebastio Salgado er en stor helt for mig, fordi han har en empati og en indlevelsesevne, som gør, at jeg føler, at jeg er til stede. Ja. Så findes der andre fotografer, som jeg ikke engang vil tørre røv med, fordi jeg føler, når jeg kigger på de der billeder, som de tager, så føler jeg det, som om jeg er i en zoologisk have. Altså jeg føler det, som om jeg står på den anden side af rækværket og kigger ind på nogle mennesker, og så bliver der taget et billede. Ikke? Ligesom hvis du tager et billede af en isbjørn i en zoologisk have. Ikke? At der er man kan mærke, at der er en fysisk og en psykisk og en indlevelsesevne, en distance imellem fotografen og dem, man fotograferer. Ja. Og det bryder jeg mig ikke om. Og det vil i virkeligheden til alle dem, der sidder derude og godt kunne tænke sig måske at blive til fotografer eller arbejde med fotografi, det er vel gængs i alt fotografi i virkeligheden, ikke? Altså uanset hvad du næsten beskæftiger dig med, så er den der indlevelse vel noget, man skal prøve op, og det er aldrig en dårlig ting at have med, vel? Nej, lige præcis. Altså det gælder jo også inden for modefotografer for eksempel. Ja. Nogle af de bedste modefotografer kan jo fange en stemning, eller en dynamik, eller en poesi, om du vil, eller en romantik i billederne, som i virkeligheden gør, at pludselig så er det ikke kun et modefotografi, men det træder ligesom ud af det, og måske også ind i kunstens verden. Ja. Og jeg vil jo anbefale alle, som har de her drømme, altså jeg rejser jo ikke bare ud med hovedet under armen, jeg læser jo meget, jeg har læst Koranen, jeg har læst Bibelen, jeg har læst det meste af Toraen. Lige nu sidder jeg og læser, en ny bog, der handler om Saladin, den store herrefører, muslimske herrefører, som jo var med i slaget med korsridderne i gamle dage, eller i sin tid, omkring Jerusalem. Altså det her med en indlevelse og en indsigt, det kan i virkeligheden klæde dig rigtig godt på. Og det gælder også i modefotografiet. Altså det der med, at man bevarer en poesi,
og et intellekt, hvor man kan læse om nogle af de her ting. Det tror jeg betyder rigtig, rigtig meget. Der bliver spurgt, og jeg synes faktisk, det er et kanon godt spørgsmål. Har du nogensinde været i en situation, hvor du har fortrudt, at du var til stede? Nej, det tror jeg sgu ikke, jeg har. Men jeg har været i en situation, hvor jeg har fortrudt nogle af de billeder, jeg har taget. Ja. Fordi at jeg simpelthen ikke var indsigtsfuld nok. Og det kan næsten gøre mig selv. Den dag i dag kan jeg få røde kinder af det og være flov over det. Fordi der hører, altså med den adgang, som jeg har fået, der følger jeg jo også et kolossalt ansvar. Altså, du ved, at det er vigtigt, at jeg er til stede 100%, når folk giver mig det ansvar, som det er, at du bliver lukket ind i andre menneskers liv. Og der har jeg haft situationer og episoder, navnligt da jeg var yngre, hvor jeg simpelthen ikke har været tilstrækkeligt meget til stede. Og det kan jeg godt blive flov over. Vender du nogensinde tilbage til dem, du fotograferer, altså over tid og danner eventuelle relationer? Ofte, meget, meget tit. Ja. Det er en stor del af de projekter, jeg laver i dag. Mange af dem tager jo 5, 6, 7 år. Ja. Jeg arbejdede 7 år i Somalia på et stort projekt. Og det er også en del af det. Altså det her med, at det er jo utopisk at forestille sig, at jeg kan rejse et sted hen i 14 dage, og så har jeg forstået hele samfundets dynamik og har en indsigt, der er stor nok. Så det der med at vende tilbage, altså verden er jo ikke sort-hvid, den er jo fyldt af gråtoner, og mange af de der historier er jo enormt vigtige, at altså det er først, når du virkelig lærer et sted at kende, du finder ud af det. Jeg skal give dig et godt eksempel. Når jeg er i Somalia, så har jeg 12 livvagter om mig fast i døgnet. Det skal jeg have, ellers så bliver jeg slået ihjel. Og det er i hovedstaden Mogadishu. Så jeg har sådan 12 bevæbnede soldater med mig konstant. Og det er det samme sikkerhedscrew, jeg altid bruger. Og de er, jeg er ikke bange for at være i Mogadishu, og de er heller ikke bange for at køre rundt med mig. Altså, det er bare et farligt sted. Det er en af verdens farligste byer. Ja. Og så har vi sådan et system, der hedder, at mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, der spiser vi spaghetti med hakket kamelkød, og fredag, der spiser vi hummer. Og det ligger jo lige ud til det indiske ocean, og der bader jeg hver morgen, og det hader de her sikkerhedsvagter, fordi de kan ikke svømme, og de ved ikke, hvordan man skyder en haj, der er fyldt med hajer i farvandet. Og så en dag, hvor vi var tilbage fra min morgenbadning, så kører vi forbi et gammelt udbumpet stadion, og så siger den ene sikkerhedsvagt til mig, og det her, det er på en af mine mange, mange ture dertil, ikke, som er krigsrelateret og sult- og hungersnødsrelateret. Så siger han til mig, det er derinde, de unge piger spiller basketball. Og det tænkte jeg ikke videre over, før jeg kom hjem i mit safe house. Og så spurgte jeg ham dagen efter, siger, hvad fanden var det, du sagde? Altså unge kvinder, der trodser islam og kulturen i landet og dyrker sport. Og så siger han, ja, det er rigtigt, der er en gruppe på 15-20 unge piger i alderen 17-20, som trodser deres fædre og kulturen og deres trosretning og dyrker sport. Og de gik traditionelt klædt i hverdagen, og lige så snart de kom ind på stadion, så røg deres niqaber og hvad fanden de ellers havde på, og så var de alle sammen i Cristiano Ronaldo og i Messi t-shirts, og så spillede de basket. Og den historie fotograferer jeg, og det er en historie, som ender med at blive publiceret i Vogue og i Marie Claire, den vinder i World Press og alt muligt. Går hele verden rundt. Ja. Og jeg var enormt bekymret for, om den her historie kunne ramme kvinderne igen. Altså, den ville komme tilbage til dem og så sige, hvad er det, I har lavet? Ja. Så jeg spørger hende, der er kaptajn for holdet, en pige, som hedder Suez, som var 17 år gammel. Og så siger hun, nej, de truer mig alligevel hver eneste dag, så det kan du bare gøre. De kan kun slå mig ihjel en gang, så publicerer du bare den historie. Og så blev jeg ringet op. Det var et amerikansk sportstøjsfirma. Ja. Som er i et meget, meget stort firma. Som i det største i verden. Okay, vi er med så. Som så siger til mig, prøv at høre, Jan, de der kvinder, dem vil vi gerne støtte økonomisk, med sikkerhed og med tøj, og vi vil gerne lave pas til dem og alting. Og jeg får formidlet kontakten til dem. Vi får lavet pas til pigerne. De kommer på træningslejre i Sydafrika og i Kenya. Jeg prøver at få dem til Danmark. Det siger Inger Støjberg nej til. Men vi fik i hvert fald dem på den her, på de her træningslejre. Og nu har de et kvindelandshold i basket i Somalia. De spiller af helvedes til, men de har de flotteste bakker i verden. Okay, fantastisk. Og det er bare for at sige, at når du arbejder et sted, og du virkelig får indsigt,
så kommer alle de her historier springende op, som jo i virkeligheden er livsgivende og fantastiske og varme og omsorgsfulde og empatiske. Og det vil jo i virkeligheden også sige, at som du nævner det der, at en ting er det der med, at gerne vil være fotograf, ikke? Og gå ud og dokumentere en virkelighed, men noget andet er også at involvere sig med kameraet og uden kameraet samtidig også, ikke? At det er måske også en endnu større lyst, du har til også at gøre en forskel, og så er kameraet en del af det også. Ja, altså jeg har for lang tid siden smidt den der sådan, illusion om, at jeg kan ændre verden. Ja. Men for hver gang jeg holder et foredrag eller laver en reportage, hvis folk går derfra med en refleksion, hvad tænker jeg om det, så er det i virkeligheden vigtigere for mig. Og altså for mig, så god fotojournalistik skal ikke besvare spørgsmål, det skal stille spørgsmål. Jeg skal ikke fortælle dig, hvad du skal synes, men hvis du kan kigge på mine billeder, og du så går derfra og tænker, hvad fanden synes jeg egentlig selv om det her? Ja. Den refleksion er enormt vigtig. Og den føler jeg, at mange, mange unge mennesker er langt bedre til, end min generation er. Til allersidst, Jan, er der i virkeligheden også en morale i det her, du siger med, at hvis man sidder derude nu og elsker at tage billeder, og man kan mærke, at det, jeg gerne vil tage billeder af, det er historie. Jeg vil gerne ud og dokumentere noget fra livet, fra nogle mennesker, som gennemlever et eller andet. Er der i virkeligheden også en note til dem nu i de her uger, hvor man alligevel ikke kan komme i gang med sin skole, eller komme videre med det, som man egentlig var i gang med? Det er jo ikke alle, der kan rejse til Somalia. Man kan jo også så godt sidde på et gymnasium et sted i Vejle. Men de her historier må jo, nu prøver jeg ikke at lægge ordene i munden på, men de findes jo alle steder, de her historier på en eller anden måde. Ikke? Og måske er det vigtigt at bare komme derud og gå i gang med at lære nogle mennesker at kende og stemple ind i nogle verdener, end at sætte sig ned på YouTube og prøve at blive verdens bedste hej til et digitalt kamera. Kan man lave det med sin iPhone også, og så bare komme afsted? Jamen prøv at høre her, alle, altså nu er der jo en grund, nu skal jeg jo ikke sidde og reklamere, jeg er jo ikke sponsoreret af de der Huawei, jeg køber mine telefoner selv, men grunden til, at jeg har valgt sådan en telefon, det er, at de har de mest fantastiske Leica-kameraer indbygget, de er åndssvagt gode. For mig, der handler det ikke om den der sådan, tutorial på nettet, for mig, der handler det om at være i kontakt med sig selv, og så de mennesker, man møder, og lave de billeder. Altså, jeg vil for eksempel bruge den her periode nu til at lave et stort selvportræt af mig selv. Hvordan fanden har jeg det? Hvordan har jeg det med isolation? Hvordan har jeg det med at gå herhjemme? Altså, prøve at lave et indblik, som ikke er det polerede, men det ægte. Altså, jeg laver jo også mange selvportrætter. Jeg er jo halvlam i hovedet, fordi jeg fik en amøbe i kroppen i Afrika og sådan noget. Men jeg er jo ligeglad med det. Altså, og det her, det er i særdeleshed til alle de piger, der ser med. Drop nu for helvede de der Instagram-filtre. Og prøv bare at være ærlig. Altså, fotografer, når du har det godt. Fotografer, når du har det dårligt. Fotografer ensomheden. Det er skide udfordrende, men sindssygt spændende. Ja. Fotografer tomheden i gaderne. Altså, alle de der ting, som hvor vi er gået fra en normalitet til en anden. Det er et sindssygt interessant emne. Det er en kæmpe opfordring til alle, som ser med. Og, ja, folk skal være velkommen til at sende billeder til mig. Så skal jeg nok give dem noget kritik. Prøv at høre. Det var eddermame en god en at gå ud på den her på, Jan. Tiden er fløjet afsted. Til alle, der ikke lige hørte det, fordi I sad med at spise en gulerod, som jeg skal lige om lidt. Hvis I tager nogle billeder derhjemme, som er ærlige, og som I tager alvorligt, så send dem til Jan. Ja, jeg har kun en sidste ting at lige at sige til folk. Ja. Det er jo... Nu bliver Superligaen. Jeg har jo Superliga abstinenser af helvede. Jeg er jo ærke FC København fan, ikke? Ja. Og ambassadør for klubben. Og jeg vil godt sige til alle dem, der sidder i Jylland og synes det er fedt, at Midtjylland bliver mestre på papiret. Vi ville have hentet jer. Og fuck alle de andre. Der findes kun et hold, og det er FC København. Og ved du hvad? På den note, det synes jeg fandme var en god måde at slutte det på. Både man kan sende billeder til Jan og FCK, de skulle have vundet. Sådan. Prøv at høre, tusind tak fordi du var med, Jan. Det var så lidt. Dejligt, du tog dig tiden til det. Den er fløjet afsted, og du kan se de der hjerter dernede. De betyder, at folk synes, det er fedt. Så når de popper op på skærmen, så er det en rigtig god ting. Prøv at høre, jeg er jo som sagt, jeg har jo folk ansat til at ordne alt det tekniske for mig. Så det er alene det, jeg kom igennem, det er et under. Det er bedrift, og også fordi, at Huawei havde lidt et dårligt ry her i min masterclass, fordi at vi før har haft problemer med det, men nu kom det igennem, og det stod snorlige, så man kan sagtens købe sig en Huawei-telefon. Altså, kameraet, i hvert fald, kameraet er helt outstandingly fedt. Ja, og så vil jeg også sige en kæmpe anbefaling til jer, som jeg godt kunne tænke sig at høre mere om Jan. Følg ham selv på Instagram, og ellers så er der en fantastisk dokumentar, som kom ud
i slutningen af sidste år, Krigsfotografen. Ja, som Boris Bertram har instrueret. Han har fulgt mit arbejde i 6 år. Ja, den er meget flot, og derfor får man altså svar på en del af de ting, vi ikke nåede forbi nu. Så stor anbefaling. Tak fordi I så med, og tak igen. Selv tak. Hej. Vi ses. Bliv hjemme alle sammen.